Hej så alle sammen, og i dag Dark Survival Games igen. Og vi er på map Valentines. Og vi har en gæst med. Han sidder lige der. Det er mig. Det er også mig, recorder, skal I siges. Og jeg vil give et link til hans channel i beskrivelsen. Men lad os bare komme i gang. Skal vi gå til midten? Ja, det tænker jeg lidt. Hvorfor du... Det skulle da... Nå, jeg er ligegyldigt. Jeg fik svær. Nej, han stjal det. Okay, jeg fik sko. Okay, kom, vi går den her vej. Jeg gider ikke komme på lige nu, fordi så viser det bare, at jeg har Iron sko, og det gider jeg ikke. Ligger. Sådan. Smadrer de der. Der var ikke noget. Kan man smadre? Jeg kan smadre de der blade. Fedt. Ja. Men jeg skal give Eiffeltårnet. vi forresten, jeg har ikke uploadet på min channel på grund af, at jeg har spillet meget CSGO og League of Legends. Ja. Men se lige, hvis I vil se det nede i kommentaren. Ja. Skal lige have noget kakao. Jeg tror, jeg ved ikke. Og jeg kan ikke helt finde nogen kister. Hvad med dig? Det er første gang, jeg overhovedet spiller på den server. Er det? Ja. Skal lige ændre nogle settings her. Vi tager bare 4 chunks. Der er da altid nogen ude i vandet, synes jeg. 100 degrees. Okay. Så lægger vi lidt mindre. Jeg kan slet ikke se nogen kister. Hey, der er en blok her, der smadrer. Nej. Vent, der er en kister. Det er bare close zone hele tiden, mand. No spectators, det er trist. Der! Kiste! Yes! Er du en kiste? Ja, der er en økse. Se en økse. Okay, så er det dig, der skal carry. En til! Altså, der er en til kiste. Jeg håber, der er noget i. Der er en fiskestang og en chestplate. Chestplaten. Shit. Hæk. Nej, der er to. Og ja, der er sådan noget. Kiste! Det er smart, ikke? Du er sådan en bøsse. Ja, du kan få den her. Og iron. Hvis det er der. Skynd dig. Guld. Så skal vi bare lige finde et sværd eller en økse. Der! Hold lige øje, hvis videoen stopper, som det plejer. Men jeg tror ikke... Altså, det vil sige, hvis I nu så skubber, jeg vil nok uploade det alligevel, altså. Ja, det bliver men LOL er nok ikke lige det, jeg vil uploade for meget. Han tog ham ud! Diamond Sword, skal vi ham. Han tager dem med Diamond Sword nu. Er der et crafting table herovre? Ja, du skal meget gerne med. Ja, pas på. Han har et diamondsværd. Ja. Nu skal jeg lige prøve at komme væk herfra, så jeg kan spektere dem sådan. Han har et diasværd, ikke? Fuld iron, så det har du ikke noget bedre om mig, eller? Jo, jeg kan lave en iron hjelm, så det synes jeg bare gør. Ja, det synes jeg også. Nu har jeg iron til det, så hvorfor ikke gøre det? Lad os se, hvad han kan gøre. Ja. Hvad er de andre i armor sådan? Lad mig lige snyde. Ghosting her. Det er jo bare for at vide, hvad armor de er i. Hvorfor? Jeg ved ikke, hvordan fuck gør jeg det her? Jeg er egentlig ikke, jeg har aldrig spillet på den der før. Tror du, jeg har? Nå, Nej, vent lige, vi skal se det her live. Taken out! Oh my god. Okay, der er en, han hedder The Pro Needham, han er i guld chestplate, chain sokker, resten leder. Okay. Hey, der er ikke nogen, der skal have sådan en der. Og jeg er henne ved massen. Vi ser ham live, drenge. Shit, det der er et team af 2 her, og en af dem har diasværd. Det er disgusting. Især når det er det ene af diamondsværd her. Nej. Jeg har ikke lukket liv. Nej. Du kan godt skride. Han er bue. Han er bue. Mads. Han tør ikke komme det er det her ending for Mads og hans. Ending? Du holder bare. Og han flygter som en skøde hund. På en varm blokade. Ej, det var godt. Altså, vi ender den her video med en live commentary af Mads, og nok håber vinder. Som han faktisk ikke gør. Han har ingen bounty. Jeg er bare done. Nu kan jeg så godt kigger han i chesten. Nu tager jeg ham ud. Nej. Mads, der er 2 teams med 2. Nu synes jeg nej, okay. Det er okay. Så good luck, min ven. Jeg tager mod live. Nu skal vi se Mads' PvP skills. Det er live, dreng. Det er live. Jamen, så skal jeg bare lige bruge et prøve, hvis jeg lader B for at to. Ja, jeg spiller hardcore nu. Så kan jeg rigtig godt vinde. Ned dit diamondsværd. Ja. Hvis jeg havde været her, havde vi vundet.
25 minutter til deathmatch, holy shit. Ja, der skal være 3 tilbage. Lad os se, om han kan ende gamet ved at vinde. Nej, det kan jeg ikke. Vi håber. Vi ser ham. Han prøver at finde nogen live-drenge. Men det går ikke for... Ui, hvad så han der? Han hacker. X-ray. Tag den der fishing rod. Man skal bruge en eller anden undskyld. Nej, jeg døde. Nå, ja. Jeg synes, skal vi tage et til game? Ja, jeg synes jeg. Jeg skal lige... Vi ses i et andet game, drenge og piger. Ej, det var... Mads starter. Ja, vi er tilbage før der gik der rundt til. Ja. Den tager vi lige igen. Det her, vi er inde på Survival Games 2-mappen. Vi starter om 8 sekunder. Skal vi gå efter midt igen? Ja, skal vi ikke? Jeg synes, jeg skal... Hvor er du henne egentlig? Der, ikke så. Nå, vi folder. Nej, jeg tog ironboxene. Jeg fik chestplate og bukser. Hvor er du? Jeg ser dig. Panik! Hey, du skal fandme ikke få mig. Okay, ja, det der. Det blev bare. Yes. Vi skal se, om der ikke er nogen kisserne. Det kan jo være, at nogen de glemmer at tage nu. Fordi der er bare panik. Jo! Oh my god! GG! Løb! Nu skal vi væk. Det er altid godt at kigge ekstra. Hey, der er en kiste herinde. Er den taget? Ja, cheese. Den her gang, der synes jeg, du skal lave lidt commentary, Mads. Hvor fanden er du løbet hen? Hvor fanden det er kælling? Og jeg er ret sikker på, at mand. Er det dig? Ja, det er mig. Okay. Ja, men altså, det... Hvad gør vi? Der er en kiste, jeg ved ikke, om den er taget. Ja, selvfølgelig. Lad mig høre dig. Lave noget commentary her. Hvad fanden skal jeg lige? Ja, men altså, jeg... Mads, der er en under os. Er du klar? Damn! Han er svær! Vi tager ham. Nej, kom op. Vi tager ham ikke ud. Vi flygter. Vi knocker ham ud. Vi er to. Ja, det gør vi. Hvis ikke der er en kiste op, der lige kan save. Hjælp mig nu! Nej, du knockede mig. Jeg knocker ham. Har du ikke bue? Nej. Han røg. Du fik ham. Hey! Du fik ham. Der er sgu da også en. Der er en til deroppe. That panic game. That panic, no. Du har knocket mig ned, så han kunne slå mig. Ja, det kan man godt se. Du er der også bare en pik. Du døde. Nej, jeg gjorde ikke. Nej. Og jeg har 2 diamonds nu. Holy shit, man. Skal vi lade det svær? Jamen, jeg skal rundt. Spørger vi på masse sanddel her. Jamen, hæb på mig. Han er stille, som I kan se. Han ser en enemy. Og han er ikke friendly, vel? Han hopper ned. Han tager den ud live. Det er live commentary, folks. Okay, nu er jeg okay, han er der nu. Han jagter. Han jagter. Hvor blev han af? Han går ind i huset. Ja, men shit! Han klemmer. Gør du ham på? Ja! Shit, jeg har ham ud. Live. Jeg har 6 diamonds. Fordi jeg gider ikke det der lange game, så internet er ikke perfekt. Nej, det er til lang tid oplukke. Så ja, der er en kiste altid. Den er også til. Der er nogen hvad her? Der er svær. Hvorfor? Der er ingenting ude i vandet. Jeg synes altid, der plejer at være noget. Jeg booster. Tak. Jeg tænker lidt, skal vi tage egentlig op på bjerget for at se, om der er et eller andet deroppe? Det kan jo være, der er en lille gnave. Ja, hvorfor ikke? Jeg tjekker altid under de her blade, bare for en sikkerheds skyld, ikke? Ja, det kan være. Man kan være heldig nogle gange. Skal de... Gider ikke hætte? Det var ikke ready, hva'? Nej. Det er ikke det dumme chat. Vi skal bare overleve, og så finde et svært, et eller andet, du kan slå med. Det er noget, du kan slå med. Tror du, der er noget her? Nej. Ikke rigtigt. Ikke lige nu i hvert fald. Det er ikke noget. Fordi jeg tror ellers, der er rigtig mange ting, der kan sidde nu. Vi kan også bare prøve rush, eller et eller andet. Ej, jeg har ikke noget våben. Nej, det er nemlig det. Så altså... Der er noget sten her, og der må der være en kiste. Enten så skal du lige lave en carry der, og så få et kill. Der! Hvad er der? Jeg har også fundet en kiste. Svær. Jeg har stensvær og træsvær her, og træøkse. Det var bare sådan en total... Jeg har forresten en diamond, hvis det er.
Det er da helt glemt at fortælle. Den fik jeg i starten. Og jeg håber da I... ja, nu snakker jeg lidt meget om min YouTube, men det kan jo også være en masse, vil sige noget her. Jeg vil ikke sige Det noget. var hans navn. Men ja, skriv i kommentaren, hvis I vil se noget af alt det. Ja, selvfølgelig. Og hvorhen er du? Ja, du har nok set mig, men jeg kan ikke se dig. Det er helt fint. Der er en cobblestone. Nu skal vi smadre den. Nej, det er waste of time. Hvor er du hen? Nå, jeg kan se en sort mand. Hvad for en svær har du? Eller... Jesus! Kan han flyve? Whee! Jeg har det her. Okay, det har jeg nemlig også. Hey, så hvis du vil have den her, så... jeg ved ikke, hvad vil du have? Hvad er det? En sten. Nej, der er svær bedre. Okay, det var Ja, råber. Der! Hvor? Du skal dø! Hallo, mand. Hvor? Du skal ikke dø. Nej, han er... Okay, det er bare sådan, at du har stået lidt. Døde du? Ja, bare lidt. Oh my god. Bare lidt. No teamwork. Nej, men... Jeg synes, han har et eller andet. Nej. Det er det alle sammen. Ja, selvfølgelig. Okay. Ej, jeg kan ikke. Nå. Lol. Hvorfor du snakker aldrig? Snak til en viewers. Kom nu, mand. Ja, præcis. Jeg skal nok tage dem ud, bare roligt. Jeg kan sagtens ordne dem. Har du ikke nogen planer eller noget for... Planer? Jo, jeg prøver... For dit liv i YouTube? Mit liv? Jo, jeg skulle meget gerne blive en professionel computertester. Og tester computer. Nu snakker vi om her, hvad vil du gøre for dine views? Hvad jeg vil gøre? Jamen, jeg vil jo spille spil, og... Ej, nu stopper du. Nu lytter vi lige. Okay. Det er din første video, er det ikke? Altså, jeg har lavet videoer før, men det blev da handicappet, så jo på en måde. Godt. Har du ikke noget, du vil sige, om de vil se noget, eller noget? Nå, jo, selvfølgelig. Hvis I vil se mig spille, eller hvis vi har, jeg skal lave videoer af et andet spil, som for eksempel CSGO eller League of Legends, så skriv det i commentsene, og så skal jeg se, om jeg har spillet. Hvis jeg har det, så vil jeg rigtig gerne lave videoer med det. Ja. Ja, det er fint. Og jeg har lige en ting at sige til mine. Det kan også gå ud til hans. Altså, skriv i kommentaren, baby. Der skal jeg lige fikse den. Skriv lige i kommentaren, hvad det I vil høre os snakke om, eller hvad jeg skal snakke om i mine videoer. Lad os gøre det. Ja, og også hvis I vil se vores ansigter. Altså, jeg ligger, og det er han ikke. Jeg giver ikke mit ansigt ud. Så er det sagt. Du ved, det er for godt. Ja. Men jeg tænker... Nej. Der er det der. Nej, de finder. Så er det nu. Han går hen. Han clean upper. Kom så, Mads. Lav clean up. Clean up, for fanden. Kom nu. Clean up. Go. Så lige ham der til siden. Ja, jeg ved det godt. Damn, son. Jeg har altså ham bag dig. Er du klar? Ja. Tag ham ud live nu, Mads. Diamond. Han er bare mere end mig, men jeg er bedre. Pas på, han er flint. Jeg sagde det jo. Ja, du er 10 gange bedre. Dem skills han også pile. Kan han lave hit the ground too hard på ham? Ej, han prøver. Ej. Clean up! Shit. Er de 3 sammen? Det håber jeg ikke. Nej, de 2. Okay, så altså, jeg ved ikke med ham, men jeg ændrer min episode lige nu, drenge og piger. Jeg håber, I kunne lide den. Nu siger vi lige stille, så jeg er lige gang med en outro. Jeg håber, I kunne lide den. Like, subscribe, altså hvis I ikke allerede har gjort det. X-ray, se. Hvis I ikke allerede har gjort det. Og husk, at vi ses næste gang. Bye bye. Ja, det er samme her. Vi ses næste gang.